Maleren L.A.Ring har malet sin hustru stående i havedøren, og bag hende ser vi ud i deres frodige have. Det er en nyforelsket maler, der har malet sin unge hustru, kort efter at de er blevet gift. Og den skildring, han giver af hende, det, ja, selvfølgelig, den er baseret på, hvad han har jagtaget. Det er den virkelige kvinde, det er en virkelig havedør, det er en virkelig have. Men sammenkædningen af kvinde og havedør bringer os på en vis måde tilbage til paradiset. Dog med den særlige pointe, at i den traditionelle religiøse optik, der blev mennesket jo smidt ud af paradiset. Men hos Ring, der fører kvinden mennesket tilbage til paradiset. Altså deres lykkelige kærlighed bringer dem i en form for paradis. Og trods al opmærksomhed på detaljerne i billedet, så kommer der altså noget symbolsk ind i skildringen. Og mennesket bliver forenet med naturen, lidt på samme måde som Jens Juuls løbende dreng blev forenet med naturen omkring 100 år før.